var tamburinisten fra Alphabet, da vi dansede til Black Street. Første gang mødtes, men jeg er en rap freak ved navn Mosel i min fars Opel. Du havde humor og var ret snaksalig, fortalte om en ferie på Bali. Hey jo, jeg læste engang noget på nettet, der surfede om hvordan kvinder signalerede, de flirtede. For eksempel, hvis de rører sig selv i håret under øjenkontakt eller stryger sig på låret. Du gjorde ikke det med låret, men du gjorde det med håret. Og jeg har tænkt på det i løbet af året. Men jeg var for nervøs som en whack dude, for langsom om at lave det Mac move. Men jo, vi kunne have fyret den max. Hvis du ser det her, så send mig straks en fax. Dengang jeg ejede en afbladet midterskilling undercut. Dengang jeg plejede pop, skunk og pop. Var 16-17 år. Mig og mine venner var hammerstive i Amager Bio. Det var der jeg mødte dig. Du var der med din søster og et par andre tøser. Hey, jo, vi udvekslede numre og sås et par gange i den måned. Og det var godt nok fedt, for du er straight up en hot chick, der var nede med hip-hop musik, yeah. Du kunne godt lide Dr. Dre og et lover, men du troede de var NWA. Efter et stykke tid ville du ikke ses mere, og det er jo det der sker. Vi sås ikke igen, det var den august, og jeg tog toget hjem, mens jeg tænkte på dig.